Danskerne skal være bedre til at sortere deres affald. Meget af det affald, der bliver smidt ud, bliver brændt ind ud på forbrændingsanlægget, selvom det kunne have været genbrugt. I Lejre Kommune har vi 2 måder at sortere vores affald på. Men der er meget, hvad vi kan gøre for at genbruge det. Så sorterer du dit affald ordentligt. Nå, skal vi se på sagerne. Det er godt nok lækkert. Ja. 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 Ja, skrald er ulækkert, men det skal sorteres. Papir skal i papirskraldespanden. Pap skal i en papcontainer. Pap må aldrig komme i papirskraldespanden, for det kan ikke blive til papir. Plastik har sin egen container. Det har metal også. Glas skal i en glascontainer. Og appelsinskræller skal i kompost, så det kan blive til ny god jord. Du kan gøre en forskel for at bevare vores smukke jord. Put skrald i den rigtige spand. Se mere på lejre.dk.